I guder i himlens ringe stemning, der er herhjemme. Men i himlens navn. Over i stuehus. Det går egentlig okay. Det er herovre i garagen, den er gal. Hold nu kæft, mand. Jeg hentede jo mit Tesla i går. Hun hedder Karsten. Jeg ved godt, det er en pige, men det er sådan lidt 20-26-agtigt. Så jeg har valgt at kalde hende Karsten. Hun kom med hjem i går. Jeg tog egentlig, det gik umærket, indtil jeg kører hende ind herude i garage. Hold nu kæft, så galt Preben blev. Hvis jeg ikke ved det, det er fordi min Porsche hedder Preben. I går ud af himlen, mand. De skændtes det hele aften, hele nat, og de skændes her til morgen også. Vi skal lige ud. Jeg har sat dem her udenfor. De står herude og sunder sig nu. Jeg har sagt, nu kommer I fandeme ud og skal have noget luft, du. Hvis jeg ikke kan opføre jer ordentligt, være ordentligt ved hinanden, så kommer I udenfor. Prøv at komme med ud. Vil I lige fortælle, hvad der er sket, eller skal jeg fortælle, hvad der er sket? Godt, så gør jeg. Det hele det startede sådan rimelig ringe ved, at jeg kører Karsten ind lige ved siden af Preben også. Så kunne jeg mærke fra start af. Der er tung luft herinde. Der er dårlig stemning allerede fra start af. Så Preben han siger lige til Karsten, der kommer sådan en mellemleder balingo. Så siger Karsten så til Preben, for søren, der holder sådan en frisør Porsche ned fra Horsens. Så siger Preben til Karsten, ja, dildo-benzin, det er også en form for benzin. Så blev Karsten altså ked af, at han tabte lidt lithium, kunne jeg godt mærke. Han var så lidt, det gjorde lidt ondt, siger Karsten til Preben. Er det ikke noget med nogle røvskubber, fordi de motor ligger i bag? Så opfør ordentligt. Der er bare ikke noget værre, når ens børn de kan sammen, når de er i hovedet af hinanden. Så opslidende det er. Så siger Preben til Karsten, du er bare sådan en iPad på hjul. Jeg er sikker på, at hvis du træder bremser og speed ned samtidig, så tager du en billede. Så siger Karsten til Preben, er det ikke noget med, at du er den model, der har de grimmeste forlygter, ingen gider at have? I skulle skamies. Og lige pludselig, der eskalerer bare. Jeg kan slet ikke styre. Så siger Karsten til Preben, er jeg meget hurtigere end da? Så træls. Fand med i topfart. Der er meget hurtigere end du er. Karsten siger til Preben, er jeg pændere end da? Preben siger til Karsten, det er du da i hvert fald overhovedet af. Og min resale value, den er meget højere end du er. Du koster en skid længere. Og det var der, det gik helt galt, for der tabte Karsten småkage. Han sagde, har du nummerplader på? Nej, det har du ikke. For far, han er så nær i. Han læser nummerplader på dig, men der er nummerplader på mig. Det er også hårdt at høre, også som far, også til sådan to. Altså, det er da hårdt at høre. Helt ærligt. Der skal være plads til os alle sammen. Men de skal fandeme opføre jer ordentligt. Så nu har jeg besluttet mig for, at nu skal de begge to høre, at det er den dejligste morgen i 100 år med Knacks i 8 timer. Så håber jeg, at de holder op. Simpelthen. Forsættelse følger.